Hej, lille Rabban. Du går på solceller. Ja, det gør jeg. Nu har du stået her i over et halvt år. Du har kostet 20 kroner op i Netto. Hvorfor udnytter vi ikke solenergien mere? Det er i dag den 29. januar. Nej, så var december. Og solen skinner bare lidt. Og du kan blive ved. Du lille bitte solcelle. Hej, fru Grøn i Sorø.